Hvad er antifascistisk havehold? At holde have som antifascist handler om at bevæge sig væk fra ideen om mennesket som undertvinger af naturen, og i stedet forstå mennesket som aktør, som giver og modtager og som facilitator. Ikke hersker over livet, men deltager i livet. Det handler om at acceptere og leve efter naturlige systemers mønstre. At lære af synergierne i sammenplantninger, hvor forskellige typer planter, insekter, svampe og dyr understøtter hinanden. Mangfoldighed skaber modstandsdygtighed. Det står i kontrast til række efter række med én art, én sort. Monokulturer, skabt for effektivitet. Monokulturer kan virke imponerende på afstand, men de rummer også en lang række svagheder. Lidt ligesom soldater på rad og række. Ensretningen skaber blinde vinkler. Antifascistisk havehold handler også om at gøre minimalt for maksimal virkning. At vores handlinger ikke nødvendigvis er begyndelsen og enden på en proces. Om at arbejde med naturens egne bevægelser, frem for konstant at forsøge at kontrollere dem. Vi må bevæge os væk fra menneskelige kasser for den naturlige verden. Hjemmehørende, fremmed, invasiv, ukrudt. Det er i virkeligheden mennesket, der endnu ikke er hjemmehørende på jorden. Ingen planter er fremmede. Selvfølgelig skal vi passe på de vilde planter og økosystemer i de områder, vi lever i. Men politiske og nationale grænser er ukendte for planterne. Ukrudt er samtidig et dybt utilstrækkeligt ord for en lang række planter, som alle har et formål, en funktion, og ofte også er gavnlige for os mennesker. Lad ikke hierarkisk bokstænkning gå ud over planterne. Vi bør omfavne foranderlighed og eksperimenteren i haven, i stedet for illusionen om, at den her sæson skal være ligesom den sidste. Illusionen om at kunne fastholde noget fra fortiden uforandret er en af fascismens grundpiller. Naturen er ikke statisk. Haven er ikke statisk. Livet er ikke statisk. Mennesket har en tendens til at få alting til at handle om os selv. Og også det er en af fascismens forbandelser. Hvis vi ønsker et samfund med frihed, lighed, fred, respekt for jorden og dens beboere, bør vi holde op med at imitere den måde, overklassen i 1700-tallet holdt have på. Som et tegn på undertvingelse af naturen, som et symbol på rigdom at kunne holde store græsplæner kortklippede, og som en opdeling mellem kultur og natur, menneske og landskab. For vores haver bør ikke være et udtryk for et kæmpe egotrip. Antifascistisk havehold betyder også at stå fast i fred. Fascisme etablerer og fastholder magt gennem vold. Hvis vi ikke ønsker et voldeligt samfund, og i sidste ende en voldelig verden, må ikke volden begynde i vores egne liv. Vi kan undlade at bruge gift. Vi kan undlade at pløje. Vi kan sige nej til spagnum. Vi kan lade være med at købe frø og planter produceret gennem underbetalt arbejdskraft. Vi kan bevæge os i retning af ikke at udnytte dyr og bruge kompost i stedet for animalier. Menneskets første møde med institutionaliseret vold er ofte animalske produkter. Barnet lærer, at nogle væsener er født til at blive udnyttet og dræbt, og andre er født til at eje og kontrollere og forbruge dem. Den erfaring bliver senere basis for mange andre hierarkier og måder at forstå magt på. Antifascistisk havehold kræver, at vi tænker langsigtet. Fascismen tilbyder hurtige svar på samfundets udfordringer, men det er generelt overfladiske skinløsninger. Vi må gøre modstand ved at observere mere, søge forståelse og være ydmyge over for designprocessen. Tænk på kommende generationers behov. Accepter, at nogle afgrøder først giver en virkelig god høst om 10 år. Bekæmp historieløsheden ved at holde fast i planternes historier, og i hvordan de er blevet brugt gennem tiden. Lær dem at kende, fortæl historierne videre,
Og glem ikke, hvordan mange af de planter, vi spiser i Norden, er blevet introduceret gennem vold, klasseskel og kolonialisme. Tag kartoflen som eksempel. Husk det ikke for skammens skyld, men for at være bevidst og handle derefter. Ejerskab af land er ikke nødvendighed for at gøre en økologisk forskel. Tag initiativ. Skab noget sammen med venner, familie eller lokalsamfund. Din have kan være et mikrokosmos for den verden, du ønsker at se udfolde sig. Et levende vidnesbyrd imod de fascistiske strømninger, vi ser brede sig mange steder i verden i dag. Tag ansvar midt i al afmagten. Gør noget godt, og lad ringene brede sig i vandet.